I 2019 lancerede Aarhus Kommune en ny ambitiøs handicappolitik, der havde til formål at styrke tilgængeligheden på en række områder. Heriblandt naturområder såsom strande, skove og parker. Det lyder jo umiddelbart som en positiv ting, men problemet er, at da man kom med udspillet, så havde man altså ikke nogen konkret plan for, hvordan det skulle gøres. Christina Friis Simonsen, som er projektleder for teknik og miljø, har blandt andet sagt, at man i 2019 var på bar bund i forhold til, hvordan man skulle arbejde med de her mål. Et halvt år efter kom man så endelig med en strategi, der inkluderede en række projekter, der skulle forbedre tilgængeligheden i de grønne områder. Strategien indeholder blandt andet, at man bruger følgegrupper med personer, som repræsenterer de mange forskellige former for handicap. Følgegrupperne har som funktion at gøre kommunen opmærksom på de udfordringer, som de møder, og hvordan kommunen kan arbejde med at komme dem til livs. Men det tager altså bare vildt lang tid at komme igennem og indsamle og bearbejde al den information, der skal til. Nogle af dem, som især er ramt af den manglende tilgængelighed, det er blandt andet kørestolsbrugere. For kørestolsbrugere er det i forvejen vanskeligt at bruge naturen, fordi man eventuelt kan have brug for en ledsager eller særlige faciliteter, der muliggør færden i naturen. Når de her mennesker ikke har mulighed for at bruge naturen, så risikerer de altså at blive ensomme eller ufrivillige indemennesker. Kommunen arbejder fortsat videre med følgegrupperne, men hvornår kørestolsbrugerne vil kunne opleve en tilgængelig natur i Aarhus Kommune, det ved vi altså ikke endnu.